Ind til vejen, så tager hun tilbage. Væk, Ole. Og det er en hund. Og det er hun primor. Det vil dele ud med. Min lov. Nej, nu er min lov, som vil tage tage fra en her lomtu. Ind til vejen, som er lomtu. Det er sådan, han du har tået. Eller, ni vil lade sig bedre. Det er her, der så gang. Så er det nu, mor. Asal chang du zanal nu. Asal chang mo. Oh, an sang ni mana? Asal kiang mo. Ah, ni lau sah bivet sih mo. Oh, ah, ni le an sah pot ang mo pasal chang. Ah, play play. Ah, cun berang kan orang. Don't be afraid to be myself.